Hvad så det sammen, og velkommen til en ny Minecraft-video herinde fra min Skyblock One Block Verden. Det I så der, er et syn, jeg aldrig nogensinde bliver træt af at se, men er jo en golem, der dør. Forhåbentlig kommer jeg ikke til at dø i denne video, fordi vi spiller selvfølgelig altid hardcore, og hvis det er, at jeg dør, jamen så slutter serien. Så er der ikke flere episoder, nogensinde aldrig. Så er der ikke nogen, der kan tage sig af diskuddannelse Party Peter. Der er ikke mere musik. Ja, det bliver dårligt. Så vi to, vi skal virkelig fokusere i dag. For vi skal et smut forbi Nether, og det det er jo normalt en af de farligste steder at tage hen i Minecraft. Jeg er en lille smule nervøs. Men sidste gang, der fik vi jo en sadel. Og så kan vi selvfølgelig lave sådan en bad boy der. Og så mangler vi bare en svamp. Og så lad os lige håbe på, at vi kommer i sådan et svampebiome derinde. Spørgsmålet er bare det, hvor den skal stå henne af. Fordi måske skal den have lidt mere permanent design, men vi har en diamond pickaxe, så vi kan altid flytte den. Se, det ville være fedt, hvis den var herude af, måske. Sådan så der lige var noget nyt. Og så kan vi bruge den her netherbrick slab her. Ja, ingen idé om det her, det kommer til at blive pænt. Vi skal faktisk passe lidt på, for vi skal ikke gå ind i den næste chunk derinde, fordi så kommer vores bomb farm til at blive en lille smule langsommere. Oh wait, det har jeg ikke nok til det jo. Jamen, der er noget en 3-bredde portal, bare så det passer. Okay, ved du hvad, vi laver lige en 2-bredde portal, og så kan vi altid lave en større på et tidspunkt. Ja, det blev ikke lige så pænt, som jeg havde regnet med. Jamen, det fortsætter. Det er simpelthen lækkert, det der. Jeg synes ikke, der er noget federe end at bygge automatiske farme Minecraft. Det er bare det der, man kan vende den ind til tilbage, og så bare vide, man behøver ikke lave noget. Normalt har det været hårdt manuelt arbejde, hvor man skulle stå og smadre lys på den blok hernede. Og vi har selvfølgelig også fået et nyt tema. Det skal vi også se på scenen i dag, hvad det kommer til at blive. Vi var lige igennem et dybt tema, så inden timer, at ej, vi har selvfølgelig haft netter, så det kan ikke måske være helt helvede, men det bliver sikkert dårligt næste gang. Hvad der forhåbentlig bliver dårligt, er vores tur i netter, og ved du hvad? Er jeg klar? Huskelisten, jeg har sko på. Vent, vi kan lave potions. Wait a minute. Prøv at se det her. Så en brewing stand smækker vi. Ja, det er fint. Og så, altså så er det nu. Vi skal bruge vores imperie herude med netherwart. Skal se, er det overhovedet. Det er rent faktisk vokset til det maksimale. Glass bottles. Og så den der, du, så er vi i gang. Well, det er vi ikke. Så er vi i gang. Og se, nu er det vigtige, at vi har jern, ikke? Og vi kan også lige sove, så den rent faktisk virker. For den virker kun om dagen, den der. Sådan en peaceful iron farm, som det er, vi har bygget. Så kom tilbage til arbejdet. Men se, det vi kan lave, og det der er vigtigt, det er, at vi kan lave en hopper. Så. Local brewery. Nice. Men prøv at se, så kan vi smække det med ind, ikke? Og så kan vi bare starte herfra. Boop, boop, boop. Og så kan man lave en mulig andet mens. Det er lækkert. Det er det også. Sådan der. Så er vi klar. Parat til start. Nu er der ikke nogen vej tilbage. Ind med os, og så satser vi lige kryds og fingre, for at det er et rigtig godt spawn. Det ser faktisk okay ud. Oh, rolig. Wait, det er Halloween, selvfølgelig. De har græskar på hovedet. Men prøv at se det gode ved det her, ikke? Det er, at vi ikke længere kun har én blok at gøre godt med. Vi har simpelthen et helt normalt netter. Det var også det, der var nogen af, der skrev, ved du hvad? Det er sassus med lækkert. Wait, han har fået en maske, der ikke passer ham. Ellers er der hul til ørerne. Hvad så, mate? Vent, der kun hul til det ene øre. What? Har de kappet det andet af? Han har ikke lyst til at snakke med mig. Det kan være, han ikke kan høre mig, selvfølgelig. Så jeg snakkede om, at jeg godt kunne tænke mig noget graveling, fordi så har vi jo ind i jord. Hvis det er, eller hvad, ikke uendeligt, men vi har det jord, som det er, vi også kommer til at mine gravel. Så starter vi lige med at skyde den her, bare lige for en sikker skyld. Sætter os. Vent, jeg skulle have taget min ven med jo. Netherfortress. Godt spottet. Altså, vi kan godt skubbe vores ven ind igennem, men jeg er bare bange for, at han bare går væk fra os, så. Kommer du så at gå væk fra os? Ja, så går han og ryster på hovedet, som om, at det gør han ikke. Det kunne han ikke finde på. Ved du hvad? Så. Så okay. Så tager vi dig med. Ni. Han vil ikke. Han vil ikke tilbage. Han er endelig undsluppet det. Og så kommer jeg bare og skubber ham dyrt tilbage i helvede. Så. Ind med dig. Og vi kan selvfølgelig også godt bygge en guldfarm nu. Eller hvad, ikke lige nu, men på et tidspunkt. Kommer lige i tanke om, når det her går for at spise de her dårlige carrots. Selvom det er nok nemmere, hvis det er golden carrots, vi gerne vil have, det er nok nemmere bare at få byttet os frem til dem gennem villagers. Vi får se her. Gravel for days, du. Der går nok et ondt over mig, når det er, jeg ikke har fisken til 3 på. Men se, det bliver også en af målene for dagens episode. Det er, at vi skal have sat en internal table op. Så vi skal bruge noget mere obsidian. Og hvordan får I det, tænker I? Ja. Vi skal finde nogle af de der portaler, der er henne, tror jeg. Eller vi kan bytte os frem til det. Det tror jeg er de to bedste måder. Det er lidt som om, det er det falske sted, det er på vej hen mod, fordi der er bare solsanvendigt, der er det der dumme biome. Og det er det. Jeg skal bruge enten det røde eller det blå biome. Bare sådan, så vi får en svamp. Så er vi hen til fortress i stedet for. Så kan det være lige meget. Okay, fedt. Gør jeg så lige sådan her for en sikker skyld. Passer, mate. A terrible fortress. Hurr. Jamen,
Selvfølgelig falder den der ned. Det er faktisk ikke fordi de her blazers er særlig spændende, men det kan faktisk lige gøre. Der kommer sin fra den anden side af. De flanker. Så. Men nej, blazers er faktisk ikke så spændende, fordi jeg har jo blazers. Og jeg ved faktisk ikke, hvornår jeg skal bruge dem til at komme sådan videre, fordi jeg kan ikke bare lige tage ud og finde en indportal eller noget. Så jeg tror, bastions er federe. Og hvis der vi kan finde sådan en, bare de der kister, der er rundt i sådan en fortress her, tror jeg også er federe. What? Så lægger den ind i mig. Men hvad gemmer der så her i? En økse med sharpness 1, en skål med sødtouch. Oh, vent! Det betyder, at vi kan få græs. Yes, så vi behøver ikke længere at lave sådan en kæmpe stor dirtbine, før vi kan lave en peaceful map farm. Let's go! Men lad os få taget noget obsidian med hjem, bare lige så vi kan få lavet den interne table. Så vi skal lige bruge 4 stykker. Og så må jeg lige krydse fingre for, at jeg har diamond nok, fordi jeg tror, jeg brugte alle mine diamonds sidste gang på at lave en pickaxe. For satan, det er en flot fyr, der går dernede. Det ville altså være fedt, hvis det var lige, de havde givet Carsten sådan en på os, ikke? Bare se sådan en kæmpemæssig græsker, der bare flyver rundt med tentakelarme. Oh, fundet. Og endnu mere fundet. Joink. Så nu kan vi tage tilbage til vores ven, og så kan vi tage ud og se, om vi kan finde et bastion og ride rundt på lava og bare hygge os. Jeg har til gengæld ikke fundet der, hvor der er kister. Kom nærmere. Aha, fundet. Og hvad giver der så? Mere guld. Og mere netterwort. Og endnu mere guld. Come on, mere guld. Men i forhold til, hvad der er loot inde i bastion, ikke? Det er selvfølgelig også lidt bedre beskyttet, men altså, så er det her lidt en skuffelse. Diamond horse armor, men ingen eneste diamond, så bliver det spændende. Oh ja, yeah, min ven er stadig. Jeg var en lille bitte smule nervøs, for man måske skulle smide en sadel på ham eller sådan en anden, for det var han ikke forsvandt. Men ved du hvad, så den der du, så kan vi lige smække den i din anden hånd, og så... Oh, den har ikke så meget liv. Men hvordan får den liv? Er det bare ved at blive lava, eller hvad? Du er der næsten. Kom så. Det sidste stykke. Yes. Oh my god. Prøv at se, hvor glad den er. Det kan den godt lide, det her. Så er den altså i sit naturlige habitat. Langt om længe. Ej, det er lækkert. Oh my god, det kom til at shifte af. Det skal jeg søge være med at gøre det der. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg gør det. Jeg tror, det er fordi, jeg shift-klikker ting ind og ud af mit inventory. Og så kommer jeg bare til at gå ud af mit inventory, mens jeg stadig shift ned. Det er farligt. Så tror jeg, vi skal have en regel, der hedder, at jeg skal altid have fire resistance på, når jeg er i nitter. Der er ikke nogen grund til ikke at gøre det, vel? Hvis der ikke er et bastion rundt om den navesø her, så kan det godt være, at vi også lige tager tilbage, fordi vi skal heller ikke ind i en position, hvor jeg bare kommer så langt væk, at jeg ikke kan finde tilbage, og så begynder der mad at blive et problem, og liv begynder at blive et problem. For så ved man, at det ender altid med, at jeg får en dum død til en bastion. Nej, ikke en bastion. En brute. En bastion. Fundet! Oh my god! Jeg ser den! Lige der, du! Så er det altid spændende med dem her. Hvilken type bastion er det, vi nærmer os? Men det kan overhovedet komme derind. Det er limbo. Så kan vi lige vores fire resistance. Så er du lige parkeret der. Og jeg kan smutte indenfor. Nu gælder det virkelig om at passe på. Jeg skal ikke dø til en root. De slår så hårdt. Okay, hvad ser jeg her? Jeg ser dem allerede. Oh, det er sådan en bastion, hvor det er, der er et hul i midten. Så der plejer rimelig meget loot. Jeg tror så ikke engang lige, vi gør. Sådan her. Fordi det er en meget god måde at dræbe dem her på, uden at de bliver sure alle sammen. Åh, der kan også være ting ovenpå, der kan droppe hovedet på mig. Jeg kan ikke lide det her. Søde lille brute. Vi starter lige med bare lige dem her. Så. Jeg tror, planen er bare at tage det stille og roligt. Tag os god tid. Og så, jeg ved godt, vi ikke behøver at clear dem her, men det er bare meget fint. Fordi jeg så får åbnet en kiste lige om lidt. Og så glemmer jeg, at de er der. Muhahaha, brute. Prøv at se, hvordan de bare tanker lava, altså. What, det var lidt sådan. Men det er det gode ved, at jeg har fire resistance, ikke? Det er, hvis der kommer en efter mig, så kan jeg bare sætte den. Og så bare håbe på, at det spreder sådan rundt om mig. Og så bare danse ind i lavet, for så kan den ikke komme ind og ramme mig. Tror jeg. Det er ikke noget, jeg har testet. Det er bare noget, jeg håber på. What, der er meget guld hernede. Så jeg ved godt, der plejer at være meget guld, men jeg synes, der er ekstraordinært meget guld. Det er spawneren, den skal vi altså lige tage ud, inden den bliver rigtig irriterende. Så. Nej, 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 nej. Hjælp, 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 hjælp. Jeg koncentrerer mig virkelig lige nu. Hvad sagen er du fanget? Jeg ved godt, der er flere der oppe af, men jeg tror ikke, de hopper ned i hovedet på mig. Se, vi prøver lige at åbne. Og kig rundt. Jeg tror simpelthen, vi er good. Et diamond svær med sharpness 4. What? Det er good stuff. Netherite ingot, så vi underkøb, vi kan lave til et netherite svær, hvis det er det, vi har lyst til. Ancient debris. Helt ikke dårligt. Og så er der selvfølgelig alt guldet. 19 stykker guld. Eller et guldblok, sidder det. Det er ret voldsomt, der er sådan en kiste derude, vi lige skal med. Okay, men lad os lige starte med den kiste, der var her. Vi åbner lige.
Der er nogen, der er sure, men jeg ved ikke, om de kan finde ned. Jeg tror, vi tæller. Guld, obsidian. Ja, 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 ja. Et snoutbanner. Ved du hvad? For det lyder, så tager vi det også med. Okay, jeg tror også, vi er good her. En pickaxe med mending. Ved du hvad? Jeg tænker også, det er på tide, at vi så tager ud herfra. Jeg tror, vi fik alt det, vi kom efter. Oh! Hjælp, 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 hjælp. Please, det er der nok. Åh, hua. Er det her, vi kom fra? Lad os gå ud og finde mine venner til tilbage. Så er det bare et godt spørgsmål, om vi kan finde vores mosal. Så, bliv dernede. Det er simpelthen gået over al forventning, det her. Det har været en episk, dejlig netterekspedition, hvor jeg bare kom ind, fik alt det, jeg gerne ville have. Og så ud igen. Ovenikøbet lige en pickaxe og et svær med, som ikke var planen, men altså sharpness 4 svær. Det tænker jeg, det kan vi godt få brugt til et eller andet. Om ikke andet så er de der monster parties, der så bliver ved med at komme. Der kan de altså få en på goddagen. Den der sidderskål var faktisk også kæmpe clutch. Sådan så vi nu kan flytte græs og lave vores piece på mig farm. Og så tog jeg også en smule lava med. Bare sådan så vi lige kan få gang i vores cobblestone generator hernede igen. Så, lad os lige få sovet. Godmorgen derude. Og vi kan faktisk lige se, er den i spawn chunks den her? Det tror jeg ikke den er. Men lad os se. Nej, 5 stykker. Så jeg, den har ikke været løbet, mens jeg har været netter. Og jeg kommer med gaver. Simpelthen. Mine dyr. Prøv lige at se her. Så spørgsmålet bare, hvem er jeg? Skal have den helt skinnende, og hvem skal bare have den gyldne? Jeg tænker, du er mere en gylden type. Okay, well, det kan den ikke lide. Ved den er overhovedet ikke. Jeg har ikke engang tapet dem. What, den har meget liv! Er du sindssygt en tank? Jeg har lige set en hest med så meget liv. Åh, den elsker mig. Ved du hvad, du får diamond. Men den her har også meget liv. Det er bare et bæst af en hest, eller hvad? Åh, lame han er gerne med spødt. Rolig, rolig, rolig. Er det bare fordi, du ikke har sådan noget fint tøj der? Ved du hvad, det kan vi faktisk også fikse. Se, nu tager vi noget af det uld her, som Fornok har givet os. Så, hvordan er det, man gør med det mere? Er det ikke bare sådan en carpet, man smider på ryggen af dem? Hallo? Er det en uldblok? Den er ikke meget for det. Den kan simpelthen ikke lide det. Ah, okay, vi skulle lige være venner med den. Så! Ja, ja, det er ordentligt at vinde lidt i kugle. Det er simpelthen en lille superhelt. Ja. Det bliver du glad for, det der. En anden vigtig ting, vi fik ud af vores netekspedition, er selvfølgelig, at vi nu kan lave et enchanting table. Så, 4 af dem. Og en bog. Og så må vi se, har jeg diamondsene? Oh, det har jeg. Lækkert. Let's go! Enchanting table. Og der skal vi lige tænke fremad, hvor skal det placeres, hvor der også er plads til bogreoler. Jeg har det nede ved siden af min mobfarm, det jo ikke. Fordi vi kommer nok højst sandsynligt til at bruge den her til at få levels. Det er jo en god måde, at man lige kan smutte herinde og så lige sige raus, alt hvad der eksisterer herinde. Giv mig levels. Prøv at se, så vrimler det bare med XP. Så et eller andet sted her omkring. Oh, skal vi lige tage en lille chance her? Se. Vi er på lag 15, så jeg tror godt, det her det kan gå. Smut lige ned. Og lige placere. Åh, I skyder på mig. Men det er faktisk godt være farligt, for hvis den rammer en creeper, så kan du måske godt sige bum det ind. Hvis ikke grunden til, at vi lige propper det her ned under, det er hvis der kommer et lyn på et tidspunkt. Nå nej, så dækker mig farmen. Okay, det går nok. Men tanken var i hvert fald, at hvis der kommer lyn, og det brændte ned træet, og jeg kan se det brændt, så har vi lige den her platform nede, der sådan griber mig, så jeg ikke falder i void. Men lad os se, hvis der vi placerer en ternetable lige der, så skal vi have bogreoler. Jeg går lige og placerer dem rundt om. Whoopsi, så er der en ternetable, så maler vi bare lige en hulens masse bogreoler. Og så kan vi placere dem her. Og så tænker jeg ovenpå, der kunne vi have fence. Og så skal vi selvfølgelig også bruge både en grindstone og en anvil. Men kan vi overhovedet det? Jeg tror måske, jeg blokerer. Jeg tror, vi skal have fence udenomkring. Der er altså et eller andet med, der er nogle blokke, der ikke kan være ovenpå. Fordi så blokerer man de der ting, der kommer fra en ternetable. De der sådan bogstav, der går ind til selve bordet. Come on, leder. 2 stykker. What? Jeg er fattig. Vi har byer. Vi har godt lige test. Jeg ser egentlig der. Så prøver vi den der ind. Level 8. Okay, så jeg tror faktisk, det virker. Ja, prøv at se, der kommer sådan nogle bogstav også. Flyver de ind. Godt igen. Ja, der. Det så den. Så gælder det bare lige om at få fyldt den op på et tidspunkt. Og der skal vi nok bruge en farm. Så det kan godt være, at det er den vej, vi skal begynde at arbejde.
Jeg snakker lidt om Peaceful Mob Farm. Men den kommer nok ikke til at være hurtigere, end hvis der vi bare bygger et eller andet sted, hvor der vi lige kan breed den. Det er mere bare til de dyr, hvor det er, vi ikke kan breed. Så til Fondok, primært. Fordi vi havde lidt uheld med det andet forår. Det var tragisk. Der var træ, der groede lige et sted, hvor den ikke var klar. Det var sørgeligt. Men køerne, dem kan jeg jo egentlig bare breed, hvis der jeg har. Har jeg noget Hridalicious i et stykke? Hvordan sker det altid? Og vi kan lige gøre sådan her. Bare lige inden, da jeg kommer til at smide den her skov væk eller sådan et eller andet, ikke? Så har vi græs. Og vent, jeg er også lige nysgerrig hernede. Lad os lige formine den her, bare lige mens der er, at vi lige får noget Hridalicious. Fordi der går lige halvandet minut, før vi finder ud af, hvad det næste er. Så kan I komme med jeres gæt. Hvad tror I? Mit bud vil være int. Men jeg er ikke sikker. Desolate land. A barren land lies before you. Okay, det lyder lidt irriterende. Så er det sådan en wasteland, eller hvad? Der er også en masse stone brick. Det er jo ikke dårligt. Og mycelium. Men jeg har en sted til at skov. Så er det nu. Som vi her stod i vejen. Så, bare lige en lille smule af det. Og så er der concrete. Okay, er det bare gråt i gråt? Silverfish. Nej, lad nu være med at være træls. Så kom med. Så smag på min nye svær. Ja, det tænker jeg nok, det kan I lige. Og vi må også snart kunne få fingrene i Forced Pickaxe. Lige så snart vi har et fuldt interne setup, ikke? Så er der looting, der kan være fortune, der kan være feather falling. Altså alt. De gode ting. Enchanted buer. Enchanted hjelme. Kan I ikke lige droppe sådan en der? Det vil jeg gerne have. Det ser jeg da ikke nej til. Den droppede den ikke. Den droppede heller ikke. Er I for nogle scam-artister? Så er vi pigmen. Hvorfor er det alle folk altid skal gå i vejen? For hvad det er? Super Charles Creeper! Vi kan bruge den her til at nakke et skelet, og så kan vi få sådan et sådan hoved. Men om man virkelig ikke bruge det til noget. Så det vil bare være blær. Og det virker enormt risikabelt. Så jeg tror det vi gør. Sådan er til at starte med. Så ingen chancer. Fordi den laver altså sådan en kraftig eksplosion. Og den skader. Altså den one-shotter mig. Uden tvivl. Goddag. Er det en evoker? Jeg tror også bare vi skyder. Jeg har ikke lyst til at lege med en vægt. Totem of Undying. Oh my god. Den kommer til at være klistret i min anden hånd for nu af. Så nu har vi i princippet et ekstra liv. Det kommer ikke til at nytte noget, hvis vi falder i vøjt, tror jeg. Du bliver ikke bare teleportet op, vel? Jeg ved, jeg har faktisk aldrig prøvet det. Jeg har ikke lyst til at prøve det. Jeg tror, man dør, hvis der du falder i vøjt. Men alle mulige andet, hvis der kommer sådan et monsterparty der, så har jeg måske lige en mulighed for at kunne holde mig i livet lidt længere tid, ved lige at have den her titne frem på venstre side af min skærm. Oh nej! Okay, silverfish, skeletter. Der er sådan vækst. Nej. Jeg hader vækstes. Okay, lad os bare lige holde afstand lige og tage nogle af dem ud ad gangen. Og så okay, spider så sig til den. De falder ned. Der kommer væksten. Det er næsten den værste. Den skader så meget. Og den flyver bare igennem ting, og den er svær at ramme. Boom. Og der er sådan et bogen dernede. Men lad da være med at stå i vejen. Altså, jeg har fortalt det til dig. Nu stopper I med at gå ind foran. Gå nu væk. Bum. Lad os lige få sovet på det. Vi kan også lige stresse af med sådan en der, ikke? Så er man i godt humør igen. Vent, skal vi prøve? Nej, først når springer i luften derinde, så siger det bum. Selvom vi kunne sætte en spand. Tør jeg det her? Jeg laver lige skjold. Bare lige for en sikkerheds skyld. Det her, det kan gå hen og blive historisk dumt. Men det kan også godt blive en bravende succes. Og nogle gange så handler det om at tage chancer. Vi har vores Total Fun Dying også, skal vi huske på. Så helt galt kan det nok ikke gå. Sætter vi noget vand derinde. Bare lige sådan ikke kommer til at smadre hele verden forhåbentlig. Så er der vand hele vejen rundt, det er der. Men mindre den går på. Den er ude! Det er lort. Hjælp! Okay, den er død. Der er en til. Forsøg nummer to. Ved du hvad? Kom over. Papegøje, hvad er I herude for? I skal ind og danse. Men den smadrede hele vejen her til item frame. Hvad for? Alt der smad. Hvor stor en eksplosion er den der lavet? Hvad foregår der? Har den bare smadret alt eller hvad? Min billigster står stadig ud og tæller. Musikken kan vi godt få gang i igen. Minecarten er faldet ned. Jamen altså. Men der er et skelet hoved. Det hele var det værd. Yes. Så kan jeg altså ikke komme og sige, at det ikke var det værd. Eller hvad, det kan I godt.
Men synes I ikke lidt, det er det værd? Er det ikke meget fedt, at vi har sådan et... Vi har faktisk også et, vi ser en et ridderskilt, som skal. Aha. Altså, jeg kom lige i tanke om noget. Se, det kunne vi hænge her, ikke? Det er også godt, at vi skal have en ridder på et tidspunkt. Men vi kan lige hænge det her. Og så kan vi, vi skal næsten også fikse portalen. I, så er der gang i den. Til gengæld har vi lidt hul i verden. Der er nogle hoppers og sådan noget, der skal fikses. Ved du hvad? Det, jeg tror også, at det er sådan her, vi efterlader det. Det er yndigt. Jeg tænker, at vi så i starten af næste gang, der fikser jeg lige det her, ikke? Fordi så er det bare lige hurtigt. Det er sådan en god ting at starte med. Så er man lige varmet op. Så kan jeg lave det der pixel art. Og så kan vi lave måske farmen eller sådan eller andet. Og så få gang i en tjernetabel dernede, sådan, så vi rent faktisk kan bruge det. Fordi nu har vi fået det skaffet. Det var meget lækkert. Vi var en smut netter. Fik skaffet nogle gode ting og sager. Men det er jo ikke så brugbart endnu. For det er, at jeg som sådan kan komme af med mine 51 levels. Ved at enchant med nogle gode level 30 enchants. Og måske også lige have nogle bøger og sådan noget. Så det kan også godt være, at vi skal have en... kan vi lige høste dem her? Det kan godt være, at vi skal have en bedre sugarcane farm. Vi ser om iron farmen, den har givet os en lille smule. Ja, ja, 44 stykker, du. Vupti. Så vi kan godt lave nogle hoppers. Og så kan vi måske lave sådan en... Bare en lille bitte automatisk sugarcane farm. Kunne måske også være smart på et tidspunkt. Men det kan vi altid se på i fremtiden. Lige nu skal du have mange tak for at sidde med på denne video. Så jeg kunne lide den, må du meget gerne give en like. Du må som altid også gerne gå ind og kigge på min anden kanal. Den hedder bare Sagi. Eller, ja, ikke, der er ikke et bare foran. Den er bare Sagi. Yes, meget nemt. Ligesom den her kanal, bare uden M-side. Så er vi der. Der ligger noget ark, der lige er blevet lagt op. Og ja, så ligger der en masse andre blandede spil. Og hvis I har nogle idéer til det, jamen, så må I selvfølgelig også gerne skrive det. Helst ind på min Discord. Så er det lidt en D-rum. Så er det lidt nemmere at holde styr på. Yep. Men tak fordi I så med. Kan I have det rigtig godt. Indtil jeg skal vi ses. Farvel.